Hej igen. Så er vi kommet til den femte øvelse. Det er fredag, endelig fredag, snart weekend. Og derfor skal vi så arbejde med en mere rolig øvelse, for nu har arbejdet hårdt hele ugen, både med træning og arbejde. Så derfor en ro øvelse, som træner samarbejdet mellem mavemuskler, baller, lår, bækkenbund og åndedræt. Det fungerer normalt sammen, men denne her øvelse gør dig lige opmærksom på, om det nu også virker. Så du skal ned på alle fire. Og starter, ligesom på dag 1, med at stå og give efter i maven og i ryggen og bare slappe af. Og lad maven hænge og slappe af i bækkenbunden. Nu har du haft fat i bækkenbunden hver dag hele ugen. Så det du starter med, det er at spænde i bækkenbunden. Og hvis du havde en hale, så kunne du trække den ind mellem benene, så du runder i lænd. Og så runder du hele vejen op til toppen af hovedet. Mærker, at mavemuskler, lår, baller og bækkenbund spænder. Og så giver du langsomt slip af tyngdekraften. Træk maven ned mod gulvet igen. Slap af i maven. Lad ryggen sveje. Slap af i bækkenbund. Og så starter den med bækkenbund. Når du lige kniver sammen. Trækker testiklerne lidt ind i kroppen. Spænder bækkenbund. Runder på udånding. Og slipper ned igen på indånding. Lad åndedrættet styre, så det er åndedrættets rytme, der bestemmer. Så når du puster ud, så runder du spænder bækkenbund. Og når du trækker vejret ind igen, giver du slip. Og lad dem give plads til indåndingen, og lad maven hænge. Pust ud, når du runder. Og giv slip på indåndingen. Pust ud, når du runder. Og slip igen. Bækkenbunden fungerer jo ligesom alle andre muskler bedst med at arbejde dynamisk. Den er god til at arbejde statisk, fordi den er en del af holdningsmusklerne, de stabiliserende muskler. Men den har det altså bedst med at arbejde dynamisk. Og fordelen ved at arbejde dynamisk, det er, at så kommer der frisk ilt og næring til musklerne. Affaldsstofferne bliver skubbet ud, fordi musklen bliver hård og trukket sammen, når du spænder. Og når du slapper af igen, kommer der frisk ilt og næring ind i blodet igen. På den måde får du en større følsomhed, og du kan bedre mærke, hvad der sker. Og derfor kan kvaliteten i denne her øvelse med held benyttes næste gang, du har samleje, fordi du kan mærke simpelthen, hvor du er i faserne. Og du kan måske tidligere mærke, træne dig op til at blive bedre til at mærke, om du er ved at komme for tidligt. Og hvis du er det, skal du bare spænde 10-20 sekunder i bækkenbunden. Tænk på tyske verber og baseball, eller hvad der nu skal til. Find en ny stilling, og så fortsætte hyggen. Fordi det kunne godt være, at det kunne være rart at fortsætte lidt længere, end det lige føles som. Nu har jeg glemt at tælle, men denne her øvelse skal udføres 10 gange, ligesom de andre dage. Rigtig god træning, og husk at passe på dig selv, din bækkenbund og resten af kroppen.